Dronning Margrethe er i Berlin for at åbne en fantastisk og meget spændende vikingudstilling. Dronning Margrethe, de har været med ude at sejle nogle gange. Har de planer om at sejle mere med? Ja, det er sådan, det er jo mest et spørgsmål om at få en gang imellem at have en par timer eller sådan noget lignende. Så det kan da godt være, at det kan falde for igen, men det er ikke noget, jeg specielt går efter. Har de prøvet at arbejde med ombord? Har de prøvet at ro og sætte sejl? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg absolut ikke ryg og alder til. Hvad tror du for eksempel for deres børnebørn? Var det noget for dem, at komme med ud? Når de bliver store nok til det, så jamen, jeg er temmelig sikker på, at de vil synes, det var sjovt at besøge skibene i Roskilde en dag. Det vil jeg vanvittigt gerne have, at de skal opleve sådan noget. Det tror jeg, de vil synes var sjovt. Tror du, de ved noget om vikingetiden? Jeg ved ikke, hvor meget de ved endnu. Det kommer selvfølgelig også an på. Jeg har dem jo i mange aldre. Ja, jeg tænker nok mest på de ældste. Ja, de ældste ved selvfølgelig noget om det. Det er helt klart. Og må ikke Christian efterhånden har en vis greje på det, fordi hans far er jo også færdig sådan en del til søs. Har de vikingeblod i årene? Det ved jeg simpelthen ikke, men et eller andet sted har de fleste danskere det vel på en eller anden måde. Og hvis min slægt går tilbage til Gumpen Gamle, så har jeg det. Det var en entusiastisk og virkelig engageret dronning, der først gik ombord i Havhingsten, som er et vikingeskib, og derefter åbnede udstillingen, hvor en bemalet kopi af Jellingestenen er udstillet. Dronningen talte fantastisk tysk hele vejen igennem. Men da hun skulle holde en tale på tysk, sluttede hun med en undskyldning. Mein Name ist sehr schwierig euch. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.